I denne uge, hvad hænger der på liften? Der er vi røget i skadesafdelingen, hvor at Michael skal taksere den her 124, som der hænger på liften. Så Michael, den her, den har fået ordentlig klask. Det har den. Faktisk både foran og bag. Både en skade foran og bag i. Så den skal gøres op i 2 skader. Bilen er blevet påkørt bagfra og røget op i forankørende bil. Derfor skal den gøres op i 2 skader, fordi nu har han et problem med den bil, han har ramt, og så har han et problem med den bil, der har ramt ham bag i. Det må man sige. Og med sin egen selvfølgelig. Ja. Og det er en 124 300 E 24 ventilet. Sportline. Fantastisk køretøj. Jamen lad os kigge på det. Nu fronten, den har jo fået et klask. Hvad starter du med? Så plejer man lige at gå en tur rundt om og lige tage et overordnet blik. Forsikringsselskaberne skal have nogle billeder af bilen fra alle 4 verdenshjørner, kilometer på bilen, og så billeder af selve skaden. Før og efter adskillelse. Nu er der ikke så mange ting, man kan misforstå med hensyn til den her, fordi den har desværre ikke værdi nok til at blive lavet. Nej. Men den skal stadig gøres op rimelig detaljeret. Men som vi kan se her, så er bilen blevet ramt bagfra meget, meget hårdt. Hvis vi kigger ned her engang, så kan man se, den har taget godt fra. Den har gjort det, den skulle, men den har også lidt skade. Voldsom skade. Vangen er fuldstændig bukket der. Så det jeg gør, det er, at jeg tager nogle billeder, og så har vi noget, der hedder Forsi, hvor man gør bilen op, og så fremsender jeg et tilbud til forsikringsselskabet om, hvad jeg godt kunne tænke mig for at få lov til at lave den her bil her. Og så er det op til den pågældende taksator at sige, jamen det vil jeg gerne, eller det vil jeg ikke, og så er der måske nogle ting, man er uenige om. Og så tager man den derfra, og så bliver vi enige, og så får jeg et godkendt tilbud, og så går vi i gang med at lave bilen. I de tilfælde her, der er bilen jo desværre ikke de penge værd, så den bliver ikke lavet, den her. Den er totalskadet. Men sådan en fin 124, det er jo en ny klassiker nu her jo. Altså, det må jo være noget værd. Sådan en. Hvad løber sådan en skade her? Sådan, og det er skaden bagpå her løber op i ca. 150.000 kroner, og skaden foran er løbet op i 70.000 kroner. Okay. Så det vil sige, samlet af bilen skade for 220.000, og til trods for, at bilen er sjælden og meget unik, så har den ikke værdi nok til, at vi kan reparere den. Nej. Skal jo lige sige, den er jo sindssygt fin. Sportline med split bagsæde, og jeg skal komme efter dig. Det har jo været en drøm for alle Mercedes-ejere siden 91, eller hvornår den er fra. Og det er det stadigvæk i dag. Michael kunne stadig godt tænke sig sådan en jo, ikke? Så det er virkelig en fin vogn, men det er måske også svært at se på videoen. Den har jo selvfølgelig fået et ordentligt tryk, men det er jo noget med, den er simpelthen trykket så meget i bunden, så det er noget med... Bagtøjet er røget op i bunden på bilen. Vi kan køre den op og kigge. Du kan se her. Den har fået så hårdt et skub i numsen her, så den har banket bagbroen og kardangen og bagtøjet op i bunden, så den har faktisk svært ved at dreje rundt. Og man kan se på hardyskiven, hvor meget det i virkeligheden har givet sig. Ja. Men som man samtidig kan se, så er bilen jo i fantastisk stand. Der er ikke rigtig noget at komme efter nogen som helst steder. Så det er jo selvfølgelig ærgerligt for manden, at man bliver påkørt, men... Og faktisk så, det hørte jeg lige inden vi gik i gang her, at det er jo en bil, vi kender, som der er blevet serviceret på vores værksted osv. Og den er blevet solgt i tidernes morgen op for hovedvejen i Gørløse. Nå, jamen det havde jeg faktisk ikke engang hørt om. Det er en bil, vi har solgt. Det er en bil, vi har solgt til kunden i tidernes morgen. Dengang den var ny, og kunden har kørt ind i rigtig, rigtig mange år og så videre, og har fået lavet alt hos os. Så vi kender jo faktisk bilen ganske fint. Jeg har også lige en gang på frontskaden her, fordi det ene ting er jo selvfølgelig, at her der ligner nærmest bare, at den lige mangler en forlygte og har fået en bul, men den har altså fået et større klask, end som så. Hele fronten er simpelthen, den er helt trykket ind her og trykket ind i motoren. Så det er et større klask, og det er også derfor, at sådan en frontskade, hvad Michael, der har man jo, der skal man skifte hele lygteopstilling. Ja, det gør man. Man skifter lygteopstilling, og man skifter låsplade ud her, og så kan vi selvfølgelig se, at den er ødelagt køler og kondenser og kølerkapper og blæsermotorer og så videre. Ja.
Ja, og faktisk, ja, holdt op, mand. Den har også... Men den er gået fri af vangerne, så havde den haft en skade kun i fronten, og måske en mindre en i bagpartiet, jamen så var bilen blevet repareret. Tak til Michael for lige at vise os rundt her i skadesafdelingen og tage os med på hele arbejdsprocessen med taksering af sådan en fin gammel 124.